skal vi starte? Vi starter med fed rock, ikke? Ja. Men, nu skal vi lige, nu skal jeg lige med her også. Ja. Du får lov at komme med. Du får lov at komme med. Det mest sikre sted at gemme sig under et bombeangreb, det er en skraldespand. Ingen kan ramme det. Det er noget, der kan holde den. Nå. Så har du et klant. Men det bladrer jo, som du plejer, når man sidder udenfor. Og jeg har også lige, man kan sætte det. Sæt lige udenfor. Bare den holder lidt. Mine damer og herrer, goddag. Nå. Hvem er det, Det er mig, der er den røde. Men det er ikke den, vi starter med. Nej, det er det. Mig, der er den røde. Det er jo ikke den, vi starter med. Nej, det var... Det er mig, der er ved, så tænker jeg. Nej, i vognen, eller hvad? Ved du hvad? Ja. Var det anden lige? Ja. Okay. Nå, mine damer og herrer. Karl Marr, han har jo ønsket sig, at to af hans ældste drenge, de skulle spille lidt musik for ham. Og når vi snakker om ældste drenge heroppe, så er det jo ikke i alder, desværre, eller heldigvis, eller hvad man kan sige. Så er det i år, vi har været heroppe. Første gang, at den smukke unge fyr, der sidder ved siden af mig, han kom herop, det var julen 1989, mine damer og herrer. Det skulle før nogen af jer blev født. Og der tror jeg, at han er heroppe på et julekursus. Og har været her lige siden. Jeg er jo så afkommet af den herre, der sidder ved siden af mig. Og første gang, jeg trådte mine spæde ben herop, det var, da jeg blev 9 år gammel, for det skal være helt løgn, i sommeren 1990. Så vi har været her nogle år efterhånden, og vi har spillet til rigtig mange weekendkurser, og rigtig mange sommerkurser. Og ja, sommerkurser. Ja, der har der også været et par stykker af. Men også kurserne. På kurserne var der kurser. Det jeg mener. Ja, men først kurser. Og så fik vi kurset. Men det er en helt anden historie. Snak lige for dig selv, ikke? Så derfor, så har Karl Marr, han har spurgt, om vi ikke kunne tænke os at spille et par numre eller tre. Og selvfølgelig kunne vi godt tænke os det. Men vi har kun nået at øve 2-3 gange. Så derfor så, måske ikke det bedste i verden. Men til gengæld, så giver vi den gas. Jeg skal lige også sige noget. Ja, ja. Og jeg håber, I nyder det. De her akustiske numre, vi skal spille her. Kim Redekær, han skal også sige noget. Så nu skal jeg holde den her spade. Men Christian, som jo er min søn, han har jo sagt det meste af det. Men noget af det, vi i hvert fald altid har lært heroppe på det her sommerkursus, det er noget med tilbagemeldinger. Og på et tidspunkt, der fik jeg jo en tilbagemelding. Den er jeg sgu rigtig stolt af, faktisk. Så nu smider jeg lige noget af tøjet her. Og det er jeg beskidt dig. Det er det andet rigtigt. Og det er længe siden. Og jeg går ikke så meget, det er ikke fordi jeg ikke kan lide at gå, men fordi jeg gerne vil passe på den. Men det er rigtigt, vi har givet gas herop mange gange, og nu starter vi lige med sådan en lille, som vi alle sammen har hørt os en million gange spille. Hvis du går og tænker på at spørge mig, kan jeg bedst kan lide, så er det ikke dig. Eller ikke Østers eller Lammesteg. Er du ikke forstå et meget med mig, for jeg kan kun lide rock. Jeg kan kun lide rock. Og jeg kan ærligt få nok af den fede rock. Jeg har hverken tv eller dollar green. Heller ikke en villa med en kælder fuld af vin. Alle mine penge går til pladeindustrien. Og ingen har en pladesamling større end min. Og den er fyldt med rock. Og den er fyldt med rock. Og jeg gør lidt for nok af den fede rock. Selvom jeg nu nærmer mig de 60'ers type år, har jeg lidt til søvnen og skal ikke telefon. Så bare for at gramofonen gå, så ligger jeg og rocker i mit pudervog. Og det er så fedt med rock. Og det er så fedt med rock. Og jeg kan aldrig få nok af den fede rock. Flygler vi da.
nat efter nat. Og min sjæl er besat. Der finder jeg en partner, som er lovlig mand. Skruer vi den bare til 100 watt. Ja, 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 ja. Er det så fedt med rock? Ja, jeg gør det for nok. Den fede rock. Ja, det er så fedt med rock. Shubidua, shubidua. Ja, det er så fedt med rock. Shubidua, shubidua. Ja, jeg gør det for nok. Shubidua, shubidua. Ja, den fede rock. Og jeg kan ærligt få nok af den fede rock. Tak skal I have. Ja. Jeg vil ikke ønske. Det vil jeg fandme gøre. Hvad siger du så? Nu må du spille noget end det, for jeg har nogle meget tunge bukser på. Ja, men vi får nogle ønsker om noget lidt her, og vi spiller noget meget lidt lige om lidt. Noget shuffle-musik. Der kan man godt danse i shorts. Jo. Jeg vil lige sige til mine damer og herrer, det jeg oplever i aften, det er jo ikke mindre end en debut, for det er absolut første gang, at jeg står på en scene, og det er absolut fjerde gang, jeg synger med noget med strøm på, så det er en helt klar debut, I er med til her i aften. Så I må bære over, hvis jeg laver en buber ind imellem, for det gør jeg. En buber? Oh, ja, okay, ja. Godladadada. Så bliver jeg lidt nervøs, er det en lille smule generet. Ja. Var der mange sange? Ja, jo. Du er svært. I stedet for snak, så skal du musik. Vi har gjort det i forskellige omgange, men det var jo godt for noget. Ja. Mine damer og herrer, Johnny Cash. Train is coming, it's rolling around the bend, and I ain't seen the sunshine since I don't know when. My stocky fool's in prison, that time keep dragging on. But the train keeps rolling down from San Antonio. Just a baby, my mama told me, son, always be a good boy, don't ever play with guns. But I shot a man in Reno just to watch him die. When I hear that whistle blowing, I hang my head and cry. The rich folks eating in fancy dining cars, probably drinking coffee and smoking big cigars. I had it coming, I know I won't be free. I keep dreams on moving, and that was told just me. And if that railroad train was mine, I think I'd move it all further down the line, away from roads and prison. That's where I want to stay. But when I hear that whistle blowing, I hang my head. Hey, that blows my blues up. Nå, nu skal vi være lidt alvorlige, ikke? Nej. Nu gør jeg lige sådan.
Så kan jeg ikke se, hvad vi skal lave. Kan du se noget nu? Jeg kan godt lige se det derovre. Vi vil have nu i en alder, hvor man ikke rigtig kan huske så meget mere. Så derfor så skal vi have nogle tekster, og nogen skal også have kigger der for at se, hvad der foregår. Og... det hedder allerede aldersrelateret syg. Skål, mine damer og herrer. Er der gang i jer stadigvæk? Kan I lide musikken? Kan I lide maden? Kan I lide ølene? Kan I lide vejret? Er nogen, der kan lide Karl Marr? Og det var ikke så mange. Hvad fanden laver jeg så egentlig? Du kan spørge bare. Nå, fester! Nu kommer der en, vi har øvet rigtig meget på, og jeg håber, at resultatet bliver der efter. Hvis det går galt, så er det fordi, jeg er sgu en lille smule nervøs, skal jeg godt mærke. Der er lige en sommerfugl i maven. Eller to, og der er kraftedet med store vinger. Det her nummer, det er egentlig lavet i omkring 1975. Vi skal vente et øjeblik. Kamar, han skal lige finde ud af at filme. Nå, men så kan jeg sige lidt om det her nummer her. Det er lavet i 1975 af en vores allesammens folkehelt, vores skjald, Danmarks nationalskjald, Kim Larsen. Og er egentlig performet med gasolin. Men den var lidt kedelig, når vi nu var to, for det var sådan lidt kedeligt, at det kun var mig, der sang. Så derfor har vi fundet en version med Bamse og Kim. Og så må I selv finde ud af, hvem der er Bamse her. Så det er op til jer selv. Det er lidt sjovt, ikke? Ja, lidt var det. Også kun en lille bit. Nej, jeg synes, det er sjovt. Det er så mig, der er Bamse. Det han hedder jo Kim. Bamse og kylling. Nå, herr Møller. Bamse! Er du klar, Karl Møller? Mine damer og herrer. This is my life. This is my life. This is my time. Show me the light, and I go there. Xanadu, think I'll leave it all to you. Whoa, whoa, whoa. This is my life, and I don't care. This is my street.
Halo er den der. My life.